vidt omkring de sidste par måneder, og jeg har forsøgt alle mulige spændende mennesker på bænken. Men nu er kommet tid til, at det skal være jer, som jo er en del af vores fantastiske SF-hold, der skal på bænken. Ja. Og det er ikke en straf, det er faktisk ganske rart og hyggeligt. Jamen, det synes jeg jo indtil videre også. Det var godt. Hvis jeg skal spørge dig, hvis nu du skulle vælge mellem storbyferie eller charterferie? Ja, det kan jeg jo ikke sådan svare på for søren. Overhovedet ikke. Fordi storbyferie, det synes jeg er dejligt, men charterferie, jeg gider ikke sådan et sted der med all inclusive og sådan noget. Det er ikke lige mig. Nej, så der skal opleves noget? Der skal opleves noget. Der skal også være et eller andet at komme ud og se på. Ja. Så når det er sådan, hvad så med en god bog eller en god serie? Ja, god bog. En god bog. Ja. Så hvad så? Fårup Sommerland eller museum? Jeg elsker Fårup Sommerland. Nå, se der var jeg, det er overrasket. Nå, er det rigtigt? Ja, jeg elsker det. Jeg kan godt lide at gå rundt dernede. Jeg synes simpelthen, det er så skønt at gå og se alle de her glade mennesker, der nyder at have fri og ferie og sådan noget. Ja. Jeg elsker at være i Fårup Sommerland. Jeg tør ikke ret meget. Nej, men bare det at være der. Ja. Og hvad er det for en person, hvad er det, der godt kan lide det i dig? Hvad er det? Jamen, det er jo nok skolelæreren et eller andet sted. Ja. Det er den der godt kan lide at være omgivet af glade børn og sådan noget, tror jeg. Og det er også noget, der har lagt dig på sindet som skolelærer? Ja, det er. Ja. Det er helt sikkert, ja. Tror du også, det er noget af det feedback, du har fået? Nu har du stillet op til valgkamp, og sådan, så får man jo nogle snakke med nogen, man ikke normalvis stopper op og snakker med måske. Ja, jamen det er ikke også. Altså, jeg oplever jo, at der er mange, som kan huske mig som lærer. Og det er jo bare dejligt, ikke? Ja, jo, at det er nogen, der husker en, og det har været en god tid. Desværre så er der jo ikke så mange af dem, der blev i Skagen. Og lige præcis, hvis jeg lærer til sidst, er det sådan en ting, du også godt kunne tænke dig at kæmpe for, det her med, at de unge bliver boende i Skagen? Ja, helt sikkert. Ja. Og der gør jeg jo blandt andet ved at sige, at det der først og fremmest for de unge mennesker til at vende hjem, og det er så uanset om det er Frederikshavn, eller det Skagen, eller Sæby, det er, at deres forældre, familie er der. Ja. Så vi må sørge for at holde de gamle der, så de ikke flytter efter de unge. Ja, så det her med relationerne og familierne vender tilbage, fordi man har sit netværk. Og så, at man har nogle gode minder om skole og fritid og så videre. Det er jo det, der trækker dem tilbage. Ja. Og der har du gjort dit arbejde. Og så skal vi jo fremadrettet også sikre, at vi har nogle skoler, hvor lærerne har tid til at være nærværende. Ja, men det er helt sikkert, at vi skal være meget påpasselige med, at vi har ressourcerne til de børn, der kommer i dag. Mange af dem, der står med problemer og udfordringer. Ja, der skal være tid til det. Jeg mødte nogle unge mennesker i dag, der skrev, at børn bliver set og hørt. Det synes jeg egentlig var meget omsorgsfuldt. Ja, helt sikkert. Ja, jamen tak fordi du var med, og tak fordi du sådan er kommet med på holdet, Janne. Jo, tak. Sådan, det er sent i dit... Altså, du er jo ikke helt ung, men du har nogle måder til at gå ind i politik, så det er jo virkelig fantastisk. Og så er det, du skavbrug, det synes jeg jo nogle gange er fantastisk, fordi der er bare en helt særlig DNA i Skagen. Ja. Og den repræsenterer du, og den bærer du ind til SF, og det er bare dejligt. Ja, tak for det.